Mange tak. Vi skal lige ned i lav højde, selvom jeg faktisk er 2 måneder ældre end Alex. Og tak til Mark O. Madsen for opvarmningen. Nu bliver det vildt. Ej. Kære partifæller, hvor er det dejligt at se jer alle sammen. I omkring 1,5 års tid, så har vi været et par håndfulde, som har været nye i job, som folketingsmedlemmer for Liberal Alliance. Sikke en ære, og sikke en spændende tid. Før os, så sad Alex, Ole og Henrik alene i gruppen. Og jo mere og mere, jeg har fået indblik i det arbejde, som det kræver at holde en partiskud oppe, jo større og større er min beundring blevet for den indsats, de tre har skulle lægge for dagen. At vi er blevet flere, og at vi står så stærkt som i dag, det har kun været en mulighed for os andre, fordi I tre løftede et kæmpe ansvar. Henrik, Ole og Alex, det kan vi ikke takke jer nok for. Os nye har også kunne trække på jeres erfaring, herunder også Carsten Bach med sin tidligere folketingserfaring. Og I har lyttet utrætteligt på vores spørgsmål, og garanteret også til tider lidt dumme spørgsmål. Og I har hjulpet os godt på vej. Og vi har også kunne hjælpe hinanden, og det har været betryggende og en fornøjelse. Det varmer også, at vi gang på gang hører fra vores folketingskollegaer fra andre partier, hvordan de kigger på vores sammenhold med beundring. I er sgu skønne kollegaer alle sammen. Både soldaterne og mine fælles fødemaskiner. Men Liberal Alliance er utrolig meget mere end os 15 folketingsmedlemmer. Det er os alle sammen. Liberal Alliance er et sekretariat i verdensklasse, dygtige byrødder, regionspolitikere. Liberal Alliance er organisatoriske ildsjæle, som sørger for, at tingene spiller og sker ude i baglandet. Frivillige, som klatrer i lygtepæle, kører kampagner i gågaderne. Tusind tak til jer alle sammen. Og sidst, men ikke mindst, som også er blevet nævnt et par gange allerede, vores gode liberale ungdom. Lav, som i år tog skolevalget med storm og fik over 30% af stemmerne. Stort tillykke igen med det helt vanvittigt flotte valg. Men ja, vi har det godt og sjovt sammen, det er jo fint. Men det er jo ikke det, der er vigtigst. Vi har en meget vigtig og alvorligt trængende opgave, nemlig at sikre et friere samfund. Og det arbejder vi hårdt og ihærdigt på. Konkret har vi her i ugen spyttet et par udspil ud, et bureaukratiudspil og et fritidsjobudspil, som jeg vil starte med at komme ind på. Der er for få, der har et fritidsjob, og de unge de får for lidt ud af det. Selvom vi hverken tror på arbejdspligt for voksne eller unge, så vil vi gerne skrue på de knapper, vi kan, så flere kan få glæde og gavn af at have et fritidsjob. Derfor har vi foreslået skattelettelser til de unge under 18, og vi foreslår også en række lempelser på overbeskyttende regulering, som hæmmer både mulighederne for de unge og for virksomhederne. Og vores nyeste udspil fra Trykken, som jeg har ført om i dag, det er en bindende bureaukratilov. Det kan lyde lidt modsigende at indføre mere lovgivning om at have mindre lovgivning. Men realiteten er, at selvom alle politikere er enige om, at unødig bureaukrati er noget, fanden har skabt, selvom de også har skabt det, jamen så fortsætter lovmøllen, hvor vi alle, om end i varierende grad, jamen vi trykker på den grønne knap i folketingssalen og bidrager til, at djævelskaben, som vi alle sammen siger, vi vil til livs, vokser. Derfor har vi det her ønske om en forpligtelse til en anden med nogle bindende mål, så det ikke kun er noget, vi bliver ved med at snakke om. Vi har i indværende periode også kørt udspil på andre områder. Louise Brown præsenterede sidste år et sundhedsudspil, hvor patienten kom i det fokus, den selvfølgelig skal være i. Helena Andresen, vores unge medlem, som har mærket den forfejlede folkeskolereform på sin egen krop, præsenterede et folkeskoleudspil, hvor fagligheden blev sat i fokus, og vi forsøger at få bugt med den centrale styring. Og derudover, så spytter vi jo LA Classic-forslag ud på jævnlig basis.
Tag Jens Meilvang, som kæmper for at lovliggøre Uber og nogle lave afgifter på biler. Katrine Daugaard, som har skubbet på initiativer for at styrke borgernes retssikkerhed, blandt andet med en bodsordning, så uacceptable fejl og mangler skal kunne mærkes i kommunerne. Steffen Frølund, som kæmper meget passioneret og ihærdigt for, at vi i hvert fald undersøger muligheden for kernekraft her i landet. Og så Sandra Elisabeth Skalvi forsøger at liberalisere vores uddannelses- og forskningsområde, blandt andet ved at foreslå private universiteter i Danmark. Lars Christian Brask, med sin meget værdifulde erfaring, arbejder for et friere erhvervs- og iværksætterliv. Og udover at vi skal stå for egne forslag og egen politik, jamen så er det også en vigtig opgave, at vi står imod, når andre vil indføre tåbelige, frihedsindskrænkende og unødvendig politik. Tag for eksempel Alexander Ryle og hans insisteren på fornuft på digitaliseringsdagsordenen, så vi ikke regulerer gode og fremragende moderne løsninger og muligheder i hjælp. Og Carsten Bachs kamp for, at vi ikke tør til tvang som det første for at få folk i forsvaret, men i stedet investerer i forsvaret, for ryddet op, hvor det trænger, så forsvaret bliver mere attraktivt at frivilligt søge ind og blive i. Eller Steffen Larsens meget ihærdige og inspirerende modstand, dengang regeringen indførte koranloven. Desværre fik det med et meget snævert flertal indført koranloven, men jeg vil sige, det sidste punkt, som er ikke sat i den sag, så længe der er parti, der hedder Liberal Alliance. Pernille Vermund, vores nyeste skud på stammen, men som alligevel har en masse god erfaring, hun tager med sig. Jamen, hun sidder lige nu i ældreforhandlinger, hvor hun kæmper med næb og klør for at trække i en fri og fornuftig retning, så vores ældre medborgere kan have mere frit valg. Og Ole Birk, som både sørger for liberale aftryk i det noget uambitiøse midterregeringsfinanslov, ja, han kan sideløbende strikke en konkret og opdateret økonomisk plan sammen, som vi kan få lov til at præsentere for vælgerne, før det skal sættes i næste kryds. Og Alex Vanopslagh, ja, han fortsætter med at imponere både os, men sørger med også resten af samfundet, med sit visionære borgerlige lederskab. Og så har han også officielt slået rekorden i, hvor mange gange man kan svare på statsministerspørgsmålet, uden reelt at sige noget som helst. Henrik Dahl, han har været en klippe i den meget svære geopolitiske situation, vi desværre er havnet i. Og her tænker vi selvfølgelig først Ruslands invasion i Ukraine, Hamas' forfærdelige terrorangreb 7. oktober. Og udover det, så kører han også i meget højt tempo for tiden, for at sikre Liberal Alliance for et godt EP-valg med sit gode hold, både på kandidatlisten og i sekretariatet, og også ude via organisationen. Et valg, som jeg ser frem til med lidt blandede følelser, da jeg selvfølgelig ønsker ham et bragende godt valg, men i den grad også vil savne at have ham på den anden side af gangen. Men hvordan er vi alle sammen havnet her? Altså ikke kun her til landsmødet, men i den liberale kamp. Og hvorfor gør vi det? Det har vi nok alle hver især en forskellig historie på. Men vores frustrationer og vores værdier, tror jeg, forbinder os i meget høj grad. Bevares dog med plads til lidt forskellighed. Vi er en del af en alliance, som kæmper med næb og klør for, at vores samfund indrettes således, at du kan tage rejsen fra vugge til grav, værdigt, meningsfuldt, frit og i videst muligt omfang uden moderstatsindblanding. Men sådan et liv, det kommer jo ikke uden forpligtelser. Det er også derfor, at vi gang på gang, når vi kommunikerer, ikke kun siger frihed, men også ansvar. Og ansvarsdelen, det er jo ikke en pris eller en straf, når det er, at friheden ikke er socialdemokratisk påtvunget, fordi de gør noget i Rusland, eller fordi ellers så dør velfærdsstaten. Når jeg spørger du mig, så er ansvaret hovedingrediensen til et værdigt og meningsfuldt frit liv. Mette Frederiksen, hun udtalte for nyligt, at det at tage på arbejde, det er kald for de fleste. Hun sagde også nogle fornuftige ting om, hvilken bjørnetjeneste det er at gå med og videregive et indtryk af, at livet er lutter lavkage. Det ved vi jo godt alle sammen, at det ikke altid er.
Men det her med, hun sagde, at det at tage på arbejde, det er ikke kald. Men det satte nogle tanker i gang i mig, fordi at selvom hun kommer ind på nogle, hun trykker på nogle rigtige knapper, så er det bare lidt skævt. Som at høre en komplet tonedøv forsøge at synge en smuk sang. Og jeg skal altså være den første til at indrømme, at da jeg stod som 17-årig gravid på en fiskefabrik i 4 timer hver dag efter skole, med tager så frosne, det var i hvert fald af, så føltes det sgu ikke som et kald. Og når iværksætteren afsætter alle døgnets ledige timer til at skabe noget, opbygge en virksomhed, så er det ikke fordi, at det at sidde med momsregnskab eller lave opsøgende salg altid føles som et kald. Og når sygeplejersken, der altid er klar til at tage en ekstra vagt, giver den lidt en ekstra skalle, jamen da hun står klokken 3 om natten og måler blodtryk, er det nok ikke lige det, der føles som et kald. Så hvis Mette tror, at hårdarbejdende danskere, det er det for den socialdemokratiske velfærdsstat, jamen så kender Mette danskerne virkelig dårligt. Vi gør det, fordi vi føler et ansvar. Vi føler et ansvar for os selv, for vores familier, for vores samfund, fordi det handler om ansvar. Og det er vores kald. Og vi gør det helt af os selv, og vi gør det helt uden tvang, og vi gør det helt uden, at en socialdemokrat skal beordre os til det, men fordi det er vores kald, og fordi vi vil, og fordi vi kan godt. Tak for ordet, og må vi alle sammen have et fortsat fremragende landsmøde.